Ture gik ud af skolen, men vidste ikke, hvad han skulle være. Vi var arbejdsløs og måtte nære. Til 165 skulle han være godt tilfreds. Problemer kan tårne sig op i skolen, og når det gælder job. Krise og mange går i stå, det kan være svært at forstå. Vi vil forsøge at vise, at vi er blevet finder tur.